fucking vanvittig. Så i kampen med. Fuck, det var en vanvittig tackling, jeg lavede. Ja, der hvor Lindgren lige kom ind der. Det var vanvittig, og bare den kasse, han satte ind. Ja, der skulle have været rødt. Der skulle have været rødt, det er rigtigt. Ja. Det er rigtigt. Det skulle, men det var en god kamp. Det var en god kamp. Det var det. Jeg smadrede ham der. Jo, jeg gør. Nej, det gør jeg. Det gør jeg. Du er en fucking svans. Nej! Hvad? Lad os gå og finde ham. Ja, det er det, vi gør. Hvad er det? Det må være et tegn. Hey! Der er ikke dernede. Se, der er ikke mere. Hvad er det? Må se. Det er vist ikke noget. Lad os gå videre. Der! Se herovre. Jeg turde godt.